Ja, jeg skal så snakke om opgave 4, del 2. Sætningen lineære funktioner. En lineær funktion har forskriften f af x lige med ax plus b. Der gælder a. Grafen for den lineære funktion skærer y-aksen b. B betegnes derfor som skæringspunktet med y-aksen og kaldes begyndelsesværdien. B. Hvis man øger x-værdien med 1, så øges y-værdien med a. A betegnes som hældningskoefficienten. Først vil vi bevise A, og ved hjælp kan man tegne her en graf med x og y-akser. På den graf kan man så tegne en helt tilfældig linje, som skærer aksen y, som har en funktionsforskrift på f af x lige med ax plus b. For at finde ud af, at det punkt, som skærer y-aksen, kaldes b, kan man gå ned på x-aksen og se, hvad der står der, og det er så et 0. Og derfor kan du sætte 0 ind på x's plads, sådan det bliver f af 0 lige med a gange 0 plus b, som er 0 plus b, og det bliver b. Så derfor er bevis A sand. Ved bevis B kan man også bruge en graf med en x og y-akse. På den graf kan man så tegne igen en helt tilfældig linje med funktionsforskriften f af x lige med ax plus b. På den linje kan man så tegne to punkter. Det er lige meget hvor de er. Ud fra de punkter kan man så tegne nogle stiplede linjer ned til x-aksen, hvor den første for eksempel kunne hedde x1, og den anden vil være rigtig smart at kalde x1 plus 1, da når x øges med 1, øges y-værdien med a. Og ud fra de to punkter igen, tegner man nogle stiplede linjer ud til y-aksen, hvor vi så kan kalde dem y1 og y2. De har sådan nogle forskellige forskrifter. y1 har forskriften ax1 plus b, og y2 har a parentes start x1 plus 1 parentes slut plus b. Og når vi så vil finde delta y, stiller man det op og siger y2 minus y1. Men i stedet for at gå den komplicerede vej, kan man bruge deres funktionsforskrifter. Så hernede nedenunder står de ligesom en ligning, hvor vi har sat y2 ind her, som a parentes start x1 plus 1 minus b, minus y1, som er parentes start ax1 plus b, parentes slut. Når parenteserne bliver regnet ud, og der bliver byttet lidt om på minus og plus, er det nu meget nemt at finde ud af, da man kan fjerne ax1 og minus ax1, fordi de går ud med hinanden, og plus b og minus b, de går også ud med hinanden, og tilbage har vi a. Så når delta x er 1, er delta y a. Så bevis b er også rigtigt. Og til slut skal man altid slutte af med en firkant hernede i hjørnet, for at vise, at man er færdig med sine udregninger.